fandme utroligt, det her. Du er fandme ring. Men bare vent, du kommer til at filme min fremgang, hvad det her angår. Når på flyturen fra hjem, så kommer det til det. Så ligger den der bare. Far han er altså så nervøs for, at man kan finde det rigtige og sådan noget. Farvel Danmark. Farvel. Lad os se. Status indtil videre er, at vi har i hvert fald spildt halvdelen af vores rødvin. Ja. Fordi vi blev ryster. Men maden er ikke kold, når jeg bliver serveret. Det er sikkert. Men altså, det er noget kylling med noget kartoffelmos. Og så er der noget kiks og noget kage og lidt. Så er vi ankommet til Singapore Lufthavn. Og Thank you, goodbye. thank you, goodbye. Og det var da en rimelig behagelig tur, synes jeg. Klokken den er 11 dansk tid og 5 lokal tid og 7 australsk tid cirka. Og vi ankommer til Australien cirka klokken 4:30 eftermiddag Australien, så der er nogle timer til nu. Ja, så er vi ankommet til Sydney. Der er flyet. Der er Jongs. Her er en eller anden seddel skudfylde. Så det er rigtig fedt. Vi er ved at være godt trætte. Vi har været på farten over lang tid nu. Jeg har været på farten i over 24 timer. Ja. Og ja, det har du vel også. Så vi glæder os rigtig meget til at få vores lejlighed. Nu skal vi herind. Og nu skal vi satme herind. Så er vi ved Central Station i Sydney. Og vi er eddermame ved at være smadret. Så nu skal vi bare lige have fundet det der grimme tårn der. Der er ikke så meget plads til jokes længere nu. Nej, det skal i hvert fald være meget dårligt. Så er vi kommet til UTS. Og det er en meget grim bygning. Men nu skal vi finde vores nøgler. Ja, det er som mit værelse. Det er fint nok. Hvad er der noget post, Jonathan? Ja, jeg har fået post. Man skal næsten tro, dem der boede der før ikke har tømt det. Der er sure det. Står der her? Seriøst. Carspace. Jeg tror, det var noget ekstra fløj der. Det ved jeg sgu ikke. Jeg håber ikke der. Skal du have en parkeringsplads? Så det, jeg håber ikke, der er så meget af min, når jeg åbner den. Jeg håber ikke, der er noget her, der. Hvad sker? Det virker til alle. Vi har så lige fundet ud af, at nøglen virker til alle postkasser. Så det kan være, at Jonathan han har tømt den forkerte. Fordi Hvad er der? det passer med 708, 707, og så kommer der. Men så kommer der nogle andre UTS Manager 215, og herovre på den anden side, der kommer noget andet. Så vi troede selvfølgelig, at den der er Jonathans. Men det viser sig, at nøglen virker til alle sammen. 706. Nå, så Jonathan han har lige tømt den forkerte. Der er også post. Så du har bare taget en eller anden mands reklamer, og så bare kastet det med Der er helvede. en her til en Messiclair. Nå, her var jeg nok klar med sådan en bil. Ja. Jeg tror heller ikke, han bor her. Det er så her, Jonathan bor. Han har en altan herude. Kigger over et eller andet fællesområde. Her er de fucking rige, de bor. Her er de rige, de bor. Det er også lige rimelig meget dyrere end mit, det her. Og så er der noget køkken derovre. Og det er så hans værelse. Det er lidt mindre end mit, og væsentligt dyrere. Men så følger der også sådan et fedt lag med. Så altså, det er meget godt. Pris og kvalitet følges ad, hvad kan jeg sige?
Uden tvivl. Uden tvivl. Det der rummet jo tydeligvis spray af. Det er jo... Du har bare så godt i nat. Lagt på 400, tror jeg, som hovedpude. Hvad siger du så? Ja, der er koldt på mit værelse, så jeg har været nede og brugt $39 på en radiator, der kører strøm. Ja, og jeg så nok sige, den første dag, hvor jeg sov, bare med sovebrus, det fortrød jeg godt nok, der var alt for koldt. Så jeg har også anskaffet mig et tæppe, og en dyne, og en pude, så nu skal jeg være godt kørende. Nå Jonathan, hvad siger du? Det er tredje gang, der har været brandalarm her. Ja, men altså, det er meget hyggeligt. Der er ingen anden. Scary shit. Vi kunne bare ikke se noget brand i hospitalet, men der er brandfolk, og der er folk, der er samlet udenfor. Så Evacuate as directed. Evacuate as directed. Evacuate. der er sgu dejligt nok herude. Flotte træer. Flot sø. Hej. Hvad er I for nogen? Slap nu af derovre. Hvad siger du? Nå, så er jeg ikke god nok længere.